Vi er herude i køkkenet på Mad med mere, og Lene og Susanne, de er i gang med at lave en italiensk farsbrød. Og hvad er ingredienserne i sådan en, Lene? Det er halv skinke og halv okse. Og så har vi nogle italienske krydderier i, ja. Og noget soltørre tomater. Ja. Og som I kan se, masser af lækker feta. Ja. Virkelig lækker produkt. Ja. Er vi begge to blevet enige om? Ja. Så Susanne, hun står og lægger dem op der på brædepanden. Klar til ovnen. Og hvor mange grader skal vi så noget have? Vi skal have 165 grader. Ja. Og hvis vi skulle lave den derhjemme, skulle jeg op på 180. Men det er, fordi jeg kører 165 og rigtig meget smukvand. Ja, så... Og cirka i 35 minutter. 35 minutter. Men man skal altid have en kerne på 75. Ja, en kerne på 75. Kanon. Det er brød ud af ovnen her, og du tjekker lige op på, hvordan det ser ud. Og så her, yes. Og godt. Vi får den ud her. Kigger hen i... Ja, Lene, nu er du i gang med selve sovsen. Hvad indeholder den? Den indeholder noget rigtig lækker tomatpasta. Og så er der masser af forskellige peberfrugter, gulerødder. Og så er der chili, hvidløg. Og lige for at få den gode smag, så har vi rødvin i også. Ja. Og Susanne her, hun er i gang med at høve lidt parmesanost på, og Lene, er det en af de ting, der kommer ovenpå, eller kommer der flere ting på? Så kommer der bare lige lidt frisk basilikum ovenpå også. Ja, okay. Så alle ingredienser smager fantastisk sammen. Ja. Så, og det tager faktisk længere tid, end at drikke en rødvin. Nej. Ja. Fantastisk. Var den færdig? Er den blevet, som I vil have den? 100%, det synes jeg. Ja. Og hvad kan der drikkes til? Det er altså rødvin, eller hvad er den til sådan en? Rødvin, champagne. Champagne? Så det er simpelthen en champagne-ret? Det kan man godt sige. Ja. Altså, vi laver kun skyden sådan en gang ned. Ja. Så men en god øl vil også smage godt til. Og vi skal lige have med, hvor lang tid kan den købes, en Lene og Susanne fars brød? Til den lørdag den 4. juli. Godt. Jamen, held og lykke med konkurrencen. Tak for det. Tak.